Prøv at se her. Bare jeg trykker på den, prøv at se, hvordan saften den vælter frem. Det her, det er intet mindre end fuldstændig fantastisk. Hej, der findes gode søndage, og så findes der helt fantastiske søndage. Det her, det er et oksehøjræb med 5 ben, John Stoner, ude fra Jelling Naturkød. Og det skal jeg have på grillen lige om lidt til en kernetemperatur på 55. Så skal der serveres bløde løg, kartofler, søde kartofler og en vildt stærk, kraftig rødvinsauce til. Håber vi følger med. Det bliver vildt lækkert. Bløde løg. Jeg tror ikke, der findes noget her i verden, der er så lækker som bløde løg. Jeg har taget de 2 ringe af vores rist til vores næksgrill. Så passer gryden hernede i. Så er der kommet en masse smør i gryden. Så er der kommet en masse løg i. Her er faktisk 2 hele net løg. Dem har jeg stegt af, så de er blevet brune. Og nu skal de stå og koge sammen her og stege færdig. Sammen med en lille smule rørsukker. Og lidt salt. Nu skal de stå her, karamellisere. Og så er de klar til vores oksehøjræb lige om lidt. Når vi nu har besluttet sig for at stege sådan et kæmpestort, flot stykke højræb, som det her er på sin grill, så er der lige nogle forholdsregler, man skal gøre sig. Sådan et stykke højræb her fra Jelling Naturkød, det har en helt fantastisk flot fedtbramme. Fedtet var fra starten hvidt og fast, og her hjælper det ikke noget med at begynde at prøve på at bruge den af. Det skal man ikke. Man skal lægge den i en foliebakke her, og så skal man skrue grillen op på fuld drøn. Og så skal den stege, indtil den bliver rigtig flot gylden. Og så skal man hele tiden sørge for, at man ved, hvilken kernetemperatur man har, og hvad man ønsker. Og den eneste måde, man kan gøre det på, det er altså ved et stegetermometer. Stegetermometer, det føres ind i kødet her, midt i stegen. Og heri, der skal det blive stående under hele stegningen. Når jeg på mit stegetermometer her kan måle en stegetemperatur eller en kernetemperatur på 55 grader, så er vores højræb, så er det dejligt rødt medium inde i kernen. Ved 55 grader, hvis man stopper stegningen ved 55 grader, så hæver temperaturen sig i kernen på cirka 3-4 grader mere, og så er vi oppe på en 58, og så er stegen medium. Hjemme hos os, der er det min datter, der laver sovsen. Og hvad laver du til os i dag, Naja? En rødvinssauce, en bottle-sauce. Lige nok, ja. Hvad har du nede i gryden? Løg, jeg rister. Ja. Og så hælder jeg en halv flaske rødvin ned i. Ja, bare gør det. Yes. Det var det, det er fint. Sådan, super. Det var en halv flaske. Ja. Hvis du gider røre lidt rundt igen, Ja. så skal rødvinen bare have lov til at stå og koge ned, indtil der kun er 3 dl tilbage. Og så kommer vi noget kalvefond på, og så jævner vi den. Er du klar til det, Naja? Ja. Nu er sovsen kogt godt sammen, men stadig lidt tynd. Derfor jævner jeg den med en meljævner. Nu er sovsen færdig, så skal jeg bare smage den. Den er mega god. Vi er i gang med vores kartofler til oksehøjræbet. Og her i gryden her, der har jeg fået almindelige kartofler og søde kartofler. De har lagt i en masse olie, og der er noget salt, og der er noget peber deri. Og så gør vi simpelthen bare det, at vi tager dem herop. Og så placerer vi dem op på brødhylden her. Der lægger vi dem herop, og så kan de ligge få lov til at stege med den næste times tid. Så får de en hel masse smag og dampe af stegen, og bliver rigtig dejligt møre og sprøde. Så er mine grøntsager færdige. Jeg har faktisk taget dem ud af grillen. Det der er tilbage nu, det er, at jeg rigtig gerne vil have en voldsomt lækker stegestor på vores højræb. Derfor har jeg tændt alle brænderne på fuld hammer. Jeg er oppe på 300 grader, og nu får jeg lov til at få den rigtig godt af. Jeg mangler cirka 10 grader, så er den på 55. Så er vi færdige for i dag. Rødvinssaucen står og koger. De bløde løg står og steger. Vores kæmpe højræbsstik fra Jelling Naturkød er færdig. Og alle vores grøntsager, vores kartofler og sødekartofler er færdige. Nu skal jeg hen, og så skal jeg prøve at have tranceret den her store steg. 5,5 kilo. 5,5 kilo oksehøjræb fra Jelling Naturkød med en kernetemperatur
På 55. Under stegningen af sådan et oksehøjreb, der er der en enorm varmepåvirkning. Varmepåvirkningen gør, at saftene trækker sig ind i midten af kødet. For at kødet skal slappe af og blive nemmere spiseligt, så skal vi sørge for, at saften den breder sig ud i kødet igen. Derfor er det vigtigt, at I lader stegen hvile cirka 10-15 minutter. Det har den her gjort, og vi skal prøve at se, hvordan det så er blevet. Det her, det er da sindssygt lækkert.